Hvad så, der vækker til med Andre Mojovo, og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen Drenge og Piger. Det er blevet tid til, at vi igen skal forudsige lort. Hey. Nå, det er faktisk vildt at tænke på. Jeg skal nu forudsige EM 2024. Og det er vildt at tænke på, at jeg også har forudsagt EM 2020. Det viser bare lidt, at nu er vi kommet full circle. Nu er vi tilbage igen til, hvor vi startede. Nå, jeg skal lige sige, drenge og piger, det er spændende, fordi at jeg har slet ikke kigget på den hjemmeside her ordentligt rigtig andet, end at jeg ved, at jeg kan predict hele vejen til finalen, og hvem der vinder det hele. Og jeg tænker bare, vi skal i gang. Lad os bare gøre det. Der er link til beskrivelsen. Godt, Mojo. Der er link i beskrivelsen til, den her hjemmeside, hvor I derude kan gå ud og, forudsige, hvordan I tror, det kommer til at gå her. Når det fede ved den hjemmeside her, drenge og piger, at vi har jo de her, 12 hold her, som endnu ikke, er blevet bestemt, at de skal med til EM eller ej. Og det fede er, at alle de her, empty spots hernede, hvor der står player for A, B og C, der kan vi vælge, hvem vi tror, der går hele vejen. Sidste gang, der kunne vi ikke gøre det, der skulle vi bare sige, hvem vi troede, det var, og så om det ville gå videre. Jeg skal bare lige sige, at ud af de lande her, så står den mellem Polen og Wales, det er 100%. Jeg tror, Finland kunne måske godt overraske. Estland ved ikke engang, hvad det fodbold er. Det er svært, fordi Lewandowski er ikke sindssygt god længere. Det er altid, når man tænker Polen, så tænker man bare Lewandowski. Men Lewandowski klarer den faktisk ret dårligt. Det er Barcelona lige pt. Wales, jeg ved ikke rigtig, hvem de så meget har længere. Men jeg tror stadig Polen. Jeg tror stadig Polen. 100. Så har vi Israel. Jeg tror ikke, det bliver en køn omgang, hvis de kommer med. Vi har Israel, vi har Island, Bosnien og Ukraine. 2 af de lande her, der er i krig lige pt. Okay, sindssygt. Bosnien, igen, de ved ikke rigtig, hvad fodbold er. Ukraine kunne godt gøre det. Jeg tror, det bliver Ukraine, der gør det. Israel ved heller ikke rigtig, hvad fodbold er. Island, det er så lidt. Man ved aldrig rigtigt med Island. De kan godt lave et opsæt nogle gange. Det der hold der, det er sådan et lille land, alle godt kan lide, som nogle gange bare lige laver sådan en hyggerun. Men det bliver Ukraine. Og så har vi det sidste her, som er, hold da kæft, det er mange lortlande der med her. Georgien, Luxembourg, Grækenland og Kazakhstan. Okay. Skal jeg lige sige, at jeg havde spurgt mig inden, EM-kvalifikationen, så havde jeg 100% sagt Grækenland, fordi Luxembourg, Georgien og Kazakhstan burde ikke vide, hvad det fodbold er. Kazakhstan er faktisk ikke helt dårlig. Grækenland er altid, Grækenland vandt for fuck's sake i 2004. Der vandt de helt lortet. Det hold, de havde i 2004, det har de desværre ikke længere. Newsflash. Jeg tror Kazakhstan, de tager den. Det tror jeg. Så derfor, drenge og piger, Polen, Ukraine, Kazakhstan, det bliver de 3 hold, der går i gruppespil. Vi er ikke engang kommet til grupper endnu. Så med det, drenge og piger, så kan vi se, at Polen, Kazakhstan og Ukraine, de er kommet ind i grupperne. Så nu er det tid til, at vi skal forudsige grupperne. Vi starter med gruppe A, hvor vi har Tyskland, som jo selvfølgelig er værtsnationen. Tyskland, Skotland, Ungarn og Schweiz. Okay. Tyskland, de har da virkelig fået en nem gruppe, kan man sige. Så måden vi kommer til at gøre det her på, det er, at vi kommer til at trække i dem for at bestemme, hvem der vinder. Jeg skal være lidt sige godt med det samme her. Tyskland, de får andenpladsen. Jeg er pisse ligeglad, hvem de er i gruppen med. Tyskland vinder ikke deres gruppe. Selvom, jo, det gør de sgu. Det tror jeg faktisk, de gør, fordi de er på hjemmebane. Så ja, det gør de. Det er den eneste måde, Tyskland, de kan gøre det godt i den her, i den her EM-slutrunde. Det er på grund af, at de ligesom, holder helt lortet. Tyskland, de skal nok få, de har hjemmebanefordel. De skal nok klare den. Andenpladsen, den går til Schweiz. Schweiz er bare det bedre land i det Skotland og Ungarn. Ungarn, igen, jeg er ikke sikker på, at de ved, hvad en fodbold er. Skotland, tror jeg, får 3. pladsen. Ungarn får 4. pladsen. Der har vi det. Så har vi gruppe B, drenge og piger. Spanien, Kroatien, Italien og Albanien. Okay, det her det er jo EM. Og det betyder, at Italien lige pludselig møder op. Vi ved, at det er VM. Italien er ikke engang med til VM halvdelen af gangene. Men Italien, de plejer at være gode til EM. Kroatien dog. Det er faktisk... en ting er i hvert fald sikkert i den gruppe her. Albanien. Ja, jeg tror bare, vi lader dem blive hernede på 4. pladsen. Spørgsmålet er bare, hvem kan klare det? Jeg tror en ting er 100% sikkert. Spanien og Italien går ikke begge to videre. Jeg tror, Kroatien, de tager sgu 1. pladsen. Ved du hvad, vi skal lave en opsæt. Hvis der er noget, I lærer ved at se, predictions for mig, så er det, jeg godt lide en opsæt. Spanien eller Italien. Hvem får andenpladsen? Det gør Spanien. Italien har ikke noget kørende for dem lige pt. Jeg skal så også være at sige lige pt, der følger ikke så meget med fodbold, så det er ikke fordi, jeg ved så meget om det her. Men det er bare sjovt at se det alligevel. Spanien, de får andenpladsen, fordi der er rigtig, rigtig mange gode spillere i Spanien lige pt. Italien har også mange gode spillere, men jeg kender bare flere spillere fra Spanien. Og Kroatien, de finder en måde at vinde på. Så har vi gruppe C, drenge og piger. Slovenien, Danmark. Mwah. Smuk trøje. Glæder mig. Men Danmark... hvordan fanden klarer vi den her? Problemet er, at jeg ved ikke med Danmark, fordi så i EM 2020, der valgte vi gå i til semifinalen. Så ryger vi ud til Australien i VM 2022. Man ved ikke med Danmark. En ting er i hvert fald sikkert, den gruppe her. England, de kommer til at vinde. Jeg vil ønske, at jeg skulle sige noget andet, men England, de kommer til at vinde en gruppe her, fordi Slovenien, Danmark, Serbien. Det er lov. Jeg skal ærligt sige godt, det vil alt andet være forkert. Vi skal have Danmark videre. Danmark skal sgu nok gå videre. Vi skal nok slå Slovenien og Serbien igen. De ved ikke. Hvem af de 2 her får, 3. pladsen? Det gør Serbien sgu nok, fordi jeg kender Mitrovic fra Serbien. Og han er vist topscorer i PC i den serbiske liga, så
i serbiske liga, ikke i serbiske liga, den saudiarabiske liga. Men det betyder altså, at gruppe C, drenge og piger, består England, Danmark, Serbien og Slovenien. Så har vi gruppe D her, hvilket som er en sjov gruppe. Frankrig skal sgu nok vinde gruppen. Det skal de sgu nok. Så er spørgsmålet bare, hvem af de 3 hold her går videre, fordi der er nok, altså Holland er favorit til andenpladsen her, men igen, Mojo, han laver opsæt. Østrig, drenge og piger. Den her går. Når den her EM-slutrunde, den er over, så skal I ikke komme til mig og sige, undskyld Mojo, vi ikke troede på dig. Selvfølgelig gik Østrig videre. Det gør de sgu da. Holland, de får 3. pladsen. Polen, de er dead bottom, fordi Lewandowski er blevet for gammel. Det er sådan, det kommer til at fungere. Holland ryger ud til Østrig. Altså, prøv at høre. Jeg kommer fra fremtiden, og jeg fortæller jer lige nu, ikke hvordan det kommer til at ske, men hvordan det skete. Så har vi, gruppe E her, som består af Belgien, Slovakiet, Rumænien og Ukraine. Det her, det er straight up en lortegruppe. Det eneste gode hold, der er her, det er jo Slovakiet. Altså, det er jo åbenlyst for enhver. Ikke engang Belgien er gode her, men på grund af, at altså, de hold her, de er så lort, så får Belgien bare førstepladsen. Det gør de. Nu laver jeg lige et opsæt igen her, fordi jeg føler mig spicy i dag. Jeg føler, at det her det bliver en vild EM. Jeg tror, drenge og piger, Belgien tager andenpladsen, Ukraine tager førstepladsen, og så tager Rumænien tredjepladsen, Slovakiet fjerdepladsen. Ja, jeg sagde det. Jeg tror måske Ukraine, de unlocker Modric på en anden måde, Chelsea har. Altså, der er bare de her spillere her, der er bedre på landshold. Og jeg tror virkelig, Ukraine, de har både Modric, Mykolenko, og det er lige de 2, jeg kan huske. Den gyldne generation i Belgien, den er over. Rumænien, Slovakiet, jeg kender ikke nogen spillere derfra. Der sker et opsæt her i gruppe E, og det er, at Ukraine vinder. Belgien får andenpladsen. Så har vi gruppe F, drenge og piger, der består af Tyrkiet, Kazakhstan, Portugal og Tjekkiet. Okay. Spændende. Første gang, jeg tror nogensinde, jeg har set Kazakhstan med i nogle slutrunder. Det kan godt være, de har været det før, det skal jeg ikke kunne sige, men jeg har nogensinde set dem i en slutrunde, så jeg ved det ikke. En ting er sikkert, at Portugal, de skal nok få førstepladsen her. Det kan godt være, jeg tror, er det Ronaldos? Når kommer det sidste slutrunde nogensinde? Det bliver stort, det her, drenge og piger. Kan han lige vinde EM til allersidst og hjælpe Portugal? Jeg skal være lidt sige, hvis jeg kender Ronaldo ret, han spiller sgu nok også lige VM i 2026. Jeg nægter at tro, Ronaldo han går i seng, velviden om, at Messi har en VM, og han ikke har. Så derfor, så tror jeg, at, Ronaldo, han er nok egentlig ligeglad med EM, han bare gerne vinde VM, bare for at være lige så god som Messi. Men det er han ikke, fordi Messi er the greatest of all time, så han kan også blive the best. Tyrkiet får andenpladsen, Tjekkiet får tredjepladsen, og Kazakhstan. Sindssygt! Så det her, det er alle grupperne, drenge og piger. Jeg kan lige så godt sige det nu. Jeg kommer til at få alt rigtigt. Ja, den troede jeg ikke engang selv på. Alright, så har vi tredjepladserholdene her. Og der er 4 af dem, der går videre. Holy shit. Choose your 4 highest ranked third places. Så det er dem, der klarer den bedst af alle tredjepladserne. Og der må man bare sige Holland, Italien, Tjekkiet og hvem er Skotland i gruppen med. Men vi er også nødt til at kigge på, hvem de er i gruppe med her. Fordi Italien, ja. Men hvis Italien taber til Spanien og Kroatien, så er det sgu ikke sikkert, at de går videre. Så det kan faktisk godt være, at Italien ikke går videre her, på grund af, at de taber til både Kroatien og Spanien. Og de får måske et point eller 3 mod Albanien. Altså, de kunne ikke slå Nordmakedonien til at komme i VM. Italien, de skal sgu nok stadig ikke få den. Nej. Det bliver ikke Italien, det bliver Skotland. Og så bliver det Serbien. Fordi Serbien får uafgjort mod Danmark. Altså, det gør de sikkert. Så det her, det er mine 4 hold, der går videre. Italien, ikke på grund af, det er det dårligste af de hold her. Bare på grund af, at det er den gruppe, de er i. Der tror jeg, de får færre point. Så derfor, så kan de ikke gå videre. Alright, og så er det tid til åndedelsfinalerne. Og jeg kan allerede se, hvem vi skal med. Okay. Vi starter med, det er Kroatien, Tjekkiet her. Okay, det er jo bare gruppe B, der skal spille imod gruppe F. Okay, det giver jo ikke mening, hvordan det lige går på kryds og tværs, men sure. Kroatien skal spille mod Tjekkiet, drenge og piger, og den tager Kroatien. Altså prøv at høre, Kroatien, de er bare irriterende hold at spille imod. Og det bliver vi også bare nødt til at erkende. Kroatien er et hold, jeg føler bare, Kroatien, det er det der hold der. Men de har gode spillere, altså man kan sige, de har altid haft Modric, men nu er han ikke længere Modric. Nu er han bare Modric. De har altid haft gode spillere, som man kender, men som aldrig rigtig har været, altså de har aldrig nogensinde været sådan top fodboldspillere, men alligevel, så til sammen, så udgør de bare en højere enhed. Kroatien er bare et hold, der har en masse gode spillere. Tjekkiet, det eneste spiller, jeg ved, hvem de har Tjekkiet, det er Patrik Schick. Og han er ikke sindssygt god. Så har vi Tyskland, Danmark, drenge og piger. Og ja, den vinder Danmark. Ikke? Ja, det piner mig lidt her, drenge og piger, det gør det. Jeg synes, vi var glade for, at vi gik ud her, fordi hvis vi får altså skal vi uanset hvad møde, hvem der vinder gruppe A? Okay, det er sindssygt nok, men det kommer til at blive, Tyskland, så jeg er ked af det. Vi røg ud i, 8. finalen. Hvis det skal være helt realistisk, så har vi Portugal, Skotland her. Okidoki. Den vinder Portugal. Fordi Skotland var 3. plads, og de var lort. Portugal, de får nær mod Skotland. Altså, det er lidt ligegyldig kamp, det her. Så har vi Østrig, Belgien. Okay. Når Østrig, de endte jo med at slå Holland ud. De kan sgu også godt slå Belgien. Det kan de sgu. Østrig, ved du hvad? Jeg siger det bare godt. Dark Horse i 2024.
Det bliver Østrig. Det gør det. Plain and simple. Så derfor så tror jeg faktisk, de kommer til at slå ud til Østrig. Altså, de bliver slået ud Østrig. Det gør det. Jeg er ked af at sige det, Belgien, men Østrig, de kommer til at være dark horse. Så har vi Ukraine, Serbien her. 2 lortehold. Nej, Ukraine, de fik en anden plads, hvis jeg ikke tager helt fejl. Nej, de vandt sgu da deres gruppe. Det er rigtigt, ja. Ukraine, de vandt deres gruppe. Det er rigtigt. De slog Belgien. Ukraine mod Serbien. Serbien var en af de tredjepladshold, der jeg skal være det sige, Ukraine, de vinder den. Det gør de. De vinder den. De er bare single. De har Zinchenko. De har, Mudryk, Mykolenko. Og andre spillere. de skal sgu nok, slå Serbien. Serbien, de har Mitrovic dog, så det kan blive svært, men det er så også det eneste, de har. Vi har Frankrig, Tyrkiet, og jeg er ked af det, Tyrkiet, det er her jeres, EM-slutrunde, den ender. Der er ikke meget at sige. Altså, jeg er lige ved ikke at tage Tyrkiet videre, og nu skal vi møde Frankrig, som basically bare er muligvis det bedste landshold i hele verden. Og så har vi sidste, åndesfinale her, drenge og piger, og vi har England imod, det er faktisk spicy kamp med dem her. Vi har England mod Holland, og jeg skal lige sige, Holland, jeg har jo lige sat den til at få en tredjeplads i deres gruppe. De er inde bag Østrig, så England, de slår Holland. Det gør det. Det gør det, fordi at Jude Bellingham eksisterer. Så har vi Schweiz imod Spanien, og jeg synes sgu være lidt sikker, og Spanien er jo selvfølgelig storfavorit til at vinde en kamp her. Men Schweiz slog Frankrig i 8. tilbage i 2020. Og det var så 2021. De slog, Frankrig dengang, og hvis jeg ikke tager fejl, de var også lige ved at slå Italien bagefter. De gjorde det ikke, de røg ud, men de var tæt på, og jeg siger det bare ikke om. Schweiz slår Spanien. Schweiz, drenge og piger. Schweiz og Østrig. De 2 nabolande. Hvis de lavede et hold sammen, kunne de vinde det hele. Schweiz, jeg ved ikke hvorfor, men de dukker altid op til EM. Det gør de. De dukker altid op til EM. De skal sgu nok gå til, kvartfinalen. Alright, så kommer vi til kvartfinalen, drenge og piger, og indtil videre, så har vi altså kun vi har Østrig, Ukraine og Schweiz, som er underdogs med indtil videre. Kroatien, Tyskland. Det er det slet et spicy kamp, fordi her havde jeg nok normalt taget Kroatien. Men igen skal man huske på, Tyskland er på hjemmebane. Tyskland, Kroatien. Jeg prøver lige at finde min indre forudsigelses ting frem. Julet har stemt. Tyskland slår Kroatien, drenge og piger. Ja, there we go. Sådan. Flot. Tyskland slår Kroatien, fordi det har vi jo lige bestemt. Right. Tyskland i semifinalen, og de skal lige spille mod Portugal, eller skal de spille mod Østrig? Hvordan fanden har jeg fået Østrig til at gå hele vejen herhen? Hvordan fanden har jeg fået Ukraine til at gå hele vejen herhen? En ting er i hvert fald sikkert, drenge og piger. Portugal, Østrig. Skal jeg sige lidt af et shitshow der, fordi jeg kender ikke så mange spillere, fordi jeg ikke følger så meget med i fodbold i PT, fordi de hold, jeg holder med, spiller helvedes til, så jeg gider ikke se fodbold. Til gengæld, mit hold, jeg holder med i NFL, spiller sindssygt. Jeg ser meget mere amerikansk fodbold i PT, jeg gør med fodbold, så don't judge me. Jeg kender ikke særlig meget til former og hvordan folk de spiller lige PT. Jeg synes, det er fedt, hvis Østrig gik i semifinalen. Men det gør det ikke, fordi Portugal er bedre. Portugal, Tyskland i semifinalen. Wow, okay. Sindssygt. Så har vi den anden kvartfinale her, drenge og piger. Ukraine, Frankrig. Det kunne synes være spicy, hvis Ukraine, de gjorde det. Men det gør de ikke. Altså igen, Frankrig kommer til at vinde EM. Det gør de bare. Frankrig er det bedste landshold i hele verden. Og sådan er det bare. Frankrig, de er det bedste landshold i hele verden. Mbappé, han alene kunne spille, han kunne spille 1 mod 11 og stadig vinde over Ukraine. Han er sindssyg. Han er den bedste fodboldspiller i hele verden. Og han er også, den der kommer til at bære Frankrig til semifinalen. Og så har vi det sidste, kvartfinalen, England og Schweiz. Så det kunne faktisk blive spændende her, fordi Schweiz er ligesom Kroatien et pisseirriterende hold at spille imod. Nej, det tror jeg ikke, de kan. Jeg tror England, de skal nok, altså Harry Kane, han er så formstærk lige PT. Og hvis han kan holde det til EM, wow. Right, så har vi altså semifinalen, drenge og piger. Vi har Tyskland, Portugal og Frankrig, England. Okay, det er lidt kedeligt hold, jeg har fået i semifinalen, vil jeg gerne indrømme. Så derfor, drenge og piger, slår Schweiz alligevel England. Okay, vi kan ikke have, der ikke er et underdog-hold med, i semifinalen. Schweiz, de skal sgu nok slå England. Hvordan fanden? Jeg har fået Schweiz til at slå Spanien og England. Right, så vi har, den ene semifinal imellem Tyskland og Portugal. Hvem vinder her? Jeg står i den samme situation, som jeg gjorde lige før. Portugal er lidt irriterende landshold at spille imod. Ved du hvad? Tyskland på hjemmebane, med den opbakning, de får. Tyskland, drenge og piger. Det kan godt være, at deres landshold choker for tit, men den her gang på hjemmebane, de går hele vejen. Og Portugal har hjulpet med at fjerne Skotland, så derfor så er alt klaret for Tyskland på forhånd. Så har vi en anden semifinal, drenge og piger mellem... Okay, hvis vi skal helt ærligt, det er Frankrig-England her. Frankrig-England i semifinal nummer 2. Jeg skal bare lige sige, jeg har så meget had gemt i mig siden den fucking semifinal i 2021. Og deres It's Coming Home. Altså prøv at høre, England. Jeg kan godt lide landet. Jeg kan godt lide alt omkring landet. Deres landshold og deres landsholds tilskuere. De skal simpelthen hoppe ud foran en bus. Alle sammen. Jeg hader Englands landshold så meget af hele mit hjerte. Der er ikke noget, jeg har mere lyst til at se, end dem tabe 7-0 til, til Frankrig, ligesom Brasilien gjorde i VM 2014. Frankrig, drenge og piger.
De slår England. Det gør de. Frankrig ikke. Altså, jeg har lige sagt, det er det bedste landshold i verden. Selvfølgelig gør det. Og så har vi finalen, drenge og piger. Vi har Tyskland imod Frankrig. Der er nok nogen, der husker en lille krig her. Det skal vi gå ind på i dag. Tyskland, Frankrig, drenge og piger. Vi har det bedste landshold i hele verden, og så har vi Tyskland. Men Tyskland er på hjemmebane. Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke, fordi Frankrig skulle gerne vinde over Tyskland. Men Tyskland er på hjemmebane. Hvor blev det til kamp spillet? Hvor blev finalen spillet hen? Jo, det er Olympisk Stadion. Okay, så det bliver spillet i Berlin. Det giver også god mening. Tyskland, de har til stikken. Hvem redder flest bolde, det gør til stikken. Drenge og piger, Tyskland vinder EM 24. Også bare på grund af, det her, det bliver højst sandsynligt Tysklands hjemmebanetrøje til EM 2024. Og det der, det er seriøst den fedeste trøje i hele verden. Det kan godt være, at ærmet det ligner et bolsje. Men det er pisse ligegyldigt, for det er en fucking fed trøje. Og jeg skal have den der. Det har jeg allerede besluttet mig for. Hvis det rent faktisk bliver Tysklands hjemmebanetrøje, så skal jeg have en. Og så holder jeg med dem, hvis ikke det er Danmark, der vinder. Hvis ikke Danmark skal vinde EM, så skal Tyskland, og jeg holder med dem. Drenge og piger, Tyskland, de vinder over Frankrig. Og there we go. Tyskland, de er på hjemmebane. Det skal ske. Det skal ske. Og så ved jeg godt, der er nogen, der siger, jamen Mojo, hjemmebane er ikke altid den største fordel, fordi vi så Brasilien ryge ud til netop Tyskland tilbage i 2014. 7-1 i en semifinal. Men prøv at høre, pisse ligegyldigt, fordi det er noget andet her. Spørg mig ikke hvorfor, det er det bare. Men Tyskland slår Frankrig i finalen. De vinder på hjemmebane, og det kommer til at blive en kæmpe fest. Drenge og piger, det er mine predictions. Tak for at I så med. Mit navn er Joyce. Peace!